så kan du glæde dig, Svend, så næste gang du kommer over til det, så skal vi sidde til det. Ja, ja. Det er meget vigtigt. Det var nok ikke så lang tid. Vi har til ja. Ja. Måske vil gerne have, at vi skulle komme. Ja, jeg kan godt forstå. Det er også for tid. Jeg har lige været der. Nej, jeg har ikke taget dig, Birte. Det kan ikke nytte noget. Bare se det. Kom det med på video. Jamen, du begår dig simpelthen ikke på billedet, det gør dig. Jeg gider ikke at have det pjat der. Bare se Jørgens lyse sider. Nej, en solside. Så passerer vi Lillebæltsbroen. Ja, det er godt. Vil du tale til noget, eller skal jeg? Fordi jeg er jo nødt til at sige noget, ikke? Og Birte, hun tager sig af blunder. Det er fra 14 snapsen. Nå, hun er færdig. Hun er ikke, når hun har været. Kører vi ned igen. Så er vi nået frem til Ene. Som vi ser her, så er det jo en rigtig fede. Det er møller af mennesker. Overalt. Det er meget.